De hører nu radiodramaet Tinder Date. Hej, det er Camilla. Hej. Jeg tror, han kommer lige om lidt. Ja, altså han... Nej, vi er i Nørrebrohallen. Jeg forstår ikke helt, hvorfor vi skulle mødes her, men... Okay, jeg tror måske, han kommer nu. Helt sikkert. Okay. Hej. Hej. Camilla? Hej. Ja. Hej. Er det Lars? Hej, ja, hej. Hey. Hej, er vi på kram? Er man på kram? Hej. Okay, det er vi så. Hej. Helt sikkert. Hyggeligt med dig. Du har længere hår end på dine billeder, synes jeg. Du har længere skæg. det er nok nogle gamle billeder, jeg har. Ja, altså det er vokset. Du må undskylde, at jeg lige kom lidt for sent. Jeg kom lidt sent ud af døren. Okay. Så. Hvorfor det? Det tror jeg ikke, der var nogen grund. Jeg var bare lige skulle nøle mig færdig. Men jeg synes, det er meget... det er sådan et lidt casual sted her. Med meget sådan... Altså en rar nok atmosfære. Ja, helt sikkert. Plejer du at mødes her? Eller, det ved jeg ikke. Er du... Ja, det er ikke, fordi jeg render på date hele tiden. Nå, okay, det gør... Nå. Det gør du måske. Nej, ja. Men vil du... Ikke i Nørre... Eller... Har du kigget på menukortet? Nej, lad os se det her. Er du måske til noget... Jeg er ikke særlig sulten. Nej. Det er faktisk heller ikke helt galt med min sult. Jeg spiser når jeg kommer hjem alligevel. Måske skulle vi tage en... Hvad med noget kaffe? En kop kaffe? Ja. Vil du have noget? Har de decaf? Jeg... Måske skal jeg bare tage en frisk pause juice. Så kan du tage... Ja, så tager jeg måske... Jeg har faktisk også fået så meget kaffe hele dagen, så måske tager jeg også det. Jeg tror måske også, at jeg tager en juice. Okay, vil du have jordbærsmag, eller kiwi-smag, eller mangosmag? Måske... Helt klart. Ikke jordbærsmag. Nej. Det gider jeg heller ikke. Det er bare sådan kedeligt. Kiwi måske? Ja, kiwi tænker jeg også. Det er da sådan lidt sjovt. Okay. Sådan lidt kiwi-vin-agtigt. Ja. Jamen, skal jeg løbe op og hente 2 kiwi? Jo, det må du rigtig gerne. Ja. Lækkert, tak. Ja, det er fint. Det er virkelig godt, du ringer. Jamen, den er helt gal. Jamen, jeg kan slet ikke overskue, hvor jeg skal starte. Altså, han kan godt lide jordbærmilkshake, og han har meget længere skæg. Jamen, det der på billedet har han slet ikke skæg, vel? Nej. Jeg kan ikke overskue det her. Han kommer ned nu, kan du ikke? Men ring tilbage om sådan cirka 30 sekunder, og så prøver jeg lige at finde en udvej, ikke? Okay, har du skal jeg tage noget med hjem? Så mødes vi bare hjemme hos dig. Okay. Bestil nummer 13 til mig. Skide godt, jeg er der om kvarter. Super, hej. Nå, hej. Ja. Hej. De stod faktisk og var færdige. De havde det bare på sådan en kande, så de kunne hælde det lige ud. Det var meget hyggeligt. Og hvor smart. Nå, men skål. En skål, og hyggeligt at møde dig. Ja, hyggeligt at møde dig. Skål. Hov. Jeg tager lige den her. Det er min gode veninde, som lige har slået med sin kæreste. Eller kæresten har lige slået med hende. Hej, sød. Fuck, nej. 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 Er alt som det? Nej, undskyld. Jeg er jo lige ude med ham. Ja. Jeg skal heller ikke blande mig. Han har været sammen med hendes 2 andre bedste veninder. Nej, det er tarveligt. Ej, var det bare tarveligt? Ja, det er tarveligt. Af dem også. Prøv at høre. Nej, det skal du ikke tænke på. Jeg er sikker på, at Lars godt kan forstå det. Så det skal du slet ikke tænke på. Jeg er hjemme hos dig om 0, skide godt. Jeg kører noget slik med. Skide godt. Love you. Hey. Jeg bliver nødt til at smutte. Den er helt galt. Det kunne du høre, den er helt gal. Ja, den er helt galt. Græder, og hendes mor har lige fået HIV.
Nej. Det er en ulykke kommer sjældent alene. Ja. Og jeg bliver bare så... Nej, Jeg bliver bare nødt til at gå. du skal afsted. Ved du hvad, jeg drikker dem her selv. Er det okay? Ja. Ej, jeg bliver bare Og så helt synes jeg berørt af det nu, men det er bare fordi... Det er da klart. Det sker bare så meget fylder i enormt meget. okay. Men, Det er sjældent, man hører om folk, der... ja, men, får den. men jeg tager lige... Eller, du får da bare lov. Jeg drikker dem, og så Så du har min Facebook. Ja, vi ses lige om lidt, ikke? Okay. Vi finder noget. Hej. Det var slut på Tinder Date.